Så er den her endelig, Wavel Soundmaster 2 Limited Edition, og nu i genanvendt plastik. Kun 578 styk vil blive produceret, og hvert styk vil blive nummereret. Højtaleren giver en stor lyd med sin op til 60 watt, og så er den 360 grader lyd. Derudover er højtaleren vandafvisende, og med sit dobbeltvævede akustiske stof sikrer vi en endnu bedre lyd end forgængeren.